Velkommen til DIY-kanalen Gør det selv, hvor i dag vi skal lave dit helt egen slim med omkring 29 ingredienser. Hvor mange af de ingredienser du nu bruger, fortæl os endelig, om du kan bruge flere eller mindre. Men vi har bare taget alt, hvad vi havde i skabet, og puttet det ind i vores slim her. Nu går vi igennem, hvad vi har brugt til vores slim, og så kan du fortælle os, hvad du har brugt her under neden. Og du kan selvfølgelig også fortælle dine venner. Her har vi vores duftende skum. Vi har 4 forskellige slags. Vi bruger glitter, lim, flere forskellige farver. Hvad for nogle farver du ønsker, er helt op til dig. Og her har vi vores akrylmaling. Igen flere forskellige farver. Farverne er op til dig. Og vores glitter selvfølgelig. Vi har masser af forskellige glitter. Du kan bruge hvad som helst. Stjerner og perler. Hvad du nu har. Og her har vi vores basis. Det er meget vigtigt, at du får det rigtigt. Og det er altså hvid lim. Det er bagepulver. Og det er linsekontakt. Linsevæske. Og vi starter med vores hvide lim. Og vores glitterlim. Igen, så er det helt op til dig, hvad for en farve du ønsker, det skal være. Og hvor glitterne mixer vi sammen. Og det synes jeg er sjovt i sig selv. I får se, hvad for en farve det nu bliver. Og så putter vi så vores skum i, så det kommer til at dufte dejligt. Du kan se her, hvor meget vi putter i. Og igen, det er helt op til dig, hvor meget slim du ønsker. Så skal du nok putte noget mere i, hvis du ønsker noget mere. Og her kommer farverne i vores akrylmaling. Og igen, hvad for nogle farver du ønsker at bruge, det er op til dig. Men du skal selvfølgelig mixe det sammen. Og det bliver sjovt at se, hvilken farve vi har her. Så starter vi på vores glitter. Vores stjerner, vores perler. Og igen, vi har 29 ingredienser her, og masser af glitter og perler. Men hvis ikke du har så meget af det, så er det også okay. Så længe du har basisingredienserne, som er bagepulver, kontaktlinsevæske og akrylmaling. Og selvfølgelig en masse lim. Jo mere hvidt lim du har, jo bedre. Sådan, nu er det simpelthen blevet fint. Ej, hvor bliver det lækkert. Og så skal vi have vores bagepulver i. Og kontaktlinsevæsken bliver tilsat efterhånden. Så nu bliver det ligesom slimet, jo mere du rører rundt i det. Og hvis det klister meget, så skal du justere med kontaktlinsevæske. Som du kan se her, jo mere du rører rundt i det, jo fastere bliver det. Og du kan så føle, når det klister meget, skal vi have lidt mere kontaktvæske i. Du kan også gøre det med fingrene. Hvis det klister til fingrene, så bliver lidt mere væske i.
Igen, det er også lidt af et forsøg, det her. Sådan, det er jo noget, du kan foreslå til din skolelærer, af dine venner eller andre. Så kan du putte snabelaget ned til deres navn. Og hvis de er her på internettet, så kan du kontakte dem her til vores kanal. Og selvfølgelig abonnere mere på vores kanal her, så du kan blive ved med at få vores idéer. Og give os thumbs up, så vi kan blive ved med at lave idéer til jer her. Tusind tak, og vi ses næste gang. Hej hej.